Thinking Gaming Podcast med webcomic cast. Peace! Jo, alle sammen, det har man her, og i dag så er der endnu en tid til en gaming podcast, og den her gang bliver en lidt mere speciel, fordi den her gang, der kommer det til at handle om webcomics, og den her gang, der har jeg John Dolarkey med os her, som også hedder Signe, så kan I sige hej Signe? Hej! Hej, og i det her tilfælde her, der vil jeg gerne have, at du introducerer dig selv, og hvad du egentlig laver. Jo, jeg arbejder på en webcomic, der hedder The Changing Sister, eller Skiftingen Søster på dansk, som handler om Rose, hvis tvillingesøster er blevet kidnappet af en fe. Og den her fe har så efterladt en dukke i tvillingens sted, som ikke behandler Rose særlig godt. Og en dag får Rose rigtig meget nok af det her, og tager ud for at lede efter sin rigtige søster. Jo, det lyder godt. Og en ting, jeg gerne vil spørge om, det er, hvordan er du blevet motiveret til at lave den her webcomic? Hvorfor har du lavet den? Generelt, hvorfor jeg gik i gang med at lave webcomics, er fordi, at jeg har altid godt kunne lide at komme op med historier, eller jeg har altid, siden jeg var barn, der har jeg altid fået læst historier op, og jeg har altid været stor fan af at læse bøger, og ville rigtig gerne fortælle os, eftersom jeg fik læst mange bøger, og så tænkte jeg, at den måde, du fortæller historier på, det er ved at blive forfatter. Så jeg ville gerne være forfatter. Men jeg synes egentlig ikke rigtigt, at jeg var sådan super god til det. Det blev sådan lidt skrinlagt, og du ved, man skulle egentlig også have et job, der reelt set, du ved, er et job. Og det forfatter jo ikke rigtigt, så det blev lidt talt fra. Men senere, så fandt jeg så ud af, at jeg vil sgu da egentlig gerne stadig fortælle historier. Men, og jeg kom ligesom i gang med det igen, efter at jeg gik på multimediedesign og blev introduceret til at tegne storyboards. Fordi det var sådan lidt, hey, jeg laver en historie, og jeg tegner det, og det er faktisk super meget lettere for mig, end at skulle til at skrive det, fordi normalt så plejer jeg bare billeder i hovedet, som jeg så endte med at skulle beskrive. Så det virkede som om, jeg bare sådan, du ved, cuttede mellemvejen ud og bare tegnede historien, og det virkede super meget lettere, synes jeg. Og så tænkte jeg egentlig, hvis du bare smider taleboblen på det her, så har du en tegneserie. Så går det ud fra, at jeg bare skal lave tegneserier. Og så gik jeg i gang med at lave min historie som en tegneserie. Ja, det lyder ret fedt, faktisk. Jeg kender også en anden en, som hedder Eduardo. Han laver også comics for andre, commissions og sådan noget. Ja. Og han fokuserer også på nogle unikke ting i hans i comics, fordi han skriver også sin egne, hvad hedder det, sin egen liv, og så er det, han ligesom lægger det op også, for andre også kan se det. Men det er ret interessant, så det er ikke fordi, at den her historie, som du har med The Changing Sister, om du har tænkt på, hvordan du er kommet frem til den her historie her. Jo, om der er noget, der har fået dig til at blive inspireret til den historie eller noget? Ja, jeg har sådan, jeg plejer at sige, at jeg har to hovedinspirationskilder. Den første er, at min kæreste er rimelig hardcore pen and paper nørd, og han introducerede mig for det her rollespilsystem, der hedder Changeling The Lost, og han forklarede mig om de her super fede feer, der ikke er, du ved, små gode feer, der hjælper dig eller noget i den stil, men sådan de rigtig gamle irske feelere, som stjæler dine babyer og trækker dig med ned under hulerne og danser dig til døde, og de synes jeg er lidt sejere. Okay. Så jeg blev sådan lidt introduceret til dem, og han snakkede videre bredt om det, og kom sådan lidt frem til det her med, at åbenbart de her feer, de har altså kun én følelse, og den er, kunne det ikke være sjovt, hvis? Og eftersom feer jo så sådan ikke rigtig har en form for menneskelig, så er det ofte bare meget frygtelige ting. Og jeg endte så en eftermiddag med at sidde og snakke med en veninde, og vi fandt bare på alle de her mærkelige, morbide og groteske idéer til ham. Hvad kunne en fe synes var sjovt, du ved? Kunne det ikke være sjovt, hvis prik, indsæt forfærdelige ting her? Vi endte så ud med ideen om, kunne det være sjovt, hvis den her fe kidnappede en tvilling og efterlod den anden med en fetch, som er det, som en skifting også kan blive kaldt. Og det tænkte vi, jo, det kunne være super fedt, så vi begyndte sådan ud og prøve at lave en historie om det, og jeg blev virkelig, virkelig bit af den her historie, men min veninde, hun gad ikke rigtig efter noget tid, så jeg endte med at overtage hele projektet, og simpelthen bare kogte videre på det. Det tog mig faktisk 2-3 år efter, at hun gik at udvikle den her historie. Mm-hmm.
Og jeg tænker i hvert fald, hvor lang tid har der så taget dig? Det er stadigvæk ongoing, er det ikke? Jo, den er ongoing. Jeg er ikke engang kommet færdig med første kapitel endnu, så det kommer til at tage lidt tid. Ja, og hvor lang tid har du arbejdet på den nu? Som sagt, idéudviklingen og historieudviklingen har taget mig sådan cirka 2-3 år løbende. Ja. Og jeg har så tegnet historien i 2 år. Okay. Det har så heller ikke været særlig effektivt, fordi at normalt, hvad jeg ser webcomic artists, de udgiver gerne 1 eller 2 sider om ugen eller noget af den stil, hvis de lever af det, men jeg har det lidt som en sidehobby, så jeg udgiver kun 1 side hver anden uge, så det går lidt lang tid imellem hver side. Nå, det fører mig netop også til det andet spørgsmål her. Ja. Hvordan har det her arbejde som webcomic artist haft for dig? Nu siger du, at du har haft det som en hobby, og jeg tænker, kan du have det som en hobby? Nu har du det som en hobby, men kunne du godt forestille dig, at du havde det som et arbejde i sidste ende også? Jo, altså det kan man godt sige. Altså teknisk set, så har jeg det sådan lidt som et arbejde i øjeblikket. Mm. Altså jeg sidder i praktik i øjeblikket hos et spilfirma, der laver brætspil. Mm. Og tegner ting for dem, du ved, sådan brækker og bræt og kasserne og ja, hvad end der nu skal grafik på. Men jeg får også lov til at sidde og lave min egen tegneserie samtidig. Mm. Så jeg får faktisk lov til at sidde og arbejde på den i arbejdstiden. Ah, men jeg arbejder også på den derhjemme, så den ligger så lidt på kanten til, er det hobby eller er det arbejde. Yeah. Men jeg tjener noget på det, så jeg regner med, at jeg stadig klassificerer det som en hobby. Men har du haft nogle udfordringer med det så? I forhold til at lave den her webcomic og for eksempel skelne mellem dit arbejde, som du snakker om, og som spiludvikler, og som din altså den her webcomic. Har du haft en balance i det, eller har du haft nogle udfordringer i det? Ja, altså i starten der prøvede jeg virkelig at adskille min praktik og tegne serien ad og tænke, jamen jeg skal ikke lave den her, når jeg kommer på arbejdspladsen, fordi at, jamen, det er jo ikke det, jeg er der for. Så jeg vil, du ved, totalt skære det af, men det var virkelig vildt stressende, det her med at kunne sidde og få en super god idé, og så ikke rigtig kunne lave den, når jeg kom hjem igen. Og så jeg sad og kørte lidt tur, så jeg blev stresset mig selv på den grund, og så når jeg kom hjem, så kunne jeg ikke rigtig holde fri, fordi jeg stadigvæk følte, at jeg skulle arbejde videre på min tegneserie. Så det var den her følelse, at jeg ikke aldrig rigtig har fri. Og så har jeg en super flink og super forstående og helt igennem fantastisk chef, som simpelthen også sagde, jamen det er jo arbejde, det du sidder og laver. Så det er jo sådan, at du ikke laver det i arbejdstiden. Og så synes han faktisk, at jeg hellere skulle lave det deroppe, end at jeg sidder herhjemme og laver det. Åh, du er sgu en god chef. Åh ja, super cool. Super cool fyr. Og nu lyder det godt, at du kan have en balance i forhold til det i hvert fald. Ja. Nu kan man godt måske prøve at tænke lidt ud i fremtiden. Har du nogle tanker om, hvornår den her første chapter bliver færdig? Forhåbentlig inden... Nej, jeg når den ikke inden jul. jeg ved det ikke. Altså, lige øjeblikket, jeg plejer normalt at sige, hver anden uge en side, men livet kan også komme i vejen og sådan nogle ting. Så jeg nogle gange bliver sidder forsinket. Mm. Så det kommer, som det kommer, og jeg har heller ikke... Det er også min første webcomic, jeg nogensinde har lavet. Så jeg satte mig også bare ud med at sige, jamen, vi må tage det, som det kommer, og så må jeg lære undervejs. Hmm. Okay, så det er meget en læringsproces for mig. Så det er faktisk nu er jeg i gang med at læse den jo, og nu har jeg læst den op til side 20. Og jeg synes faktisk, at jeg kan godt lide den her tegnestil, der er i den. Den er jeg rigtig glad for, faktisk. Okay. Er du slet? Og altså, det er ikke for... Nu er jeg personligt meget inde i manga anime, og den her, det er sådan, man kan godt se de her vestlige træk på den her webcomic, så jeg synes i hvert fald, at det er helt klart noget, jeg tror, at folk vil blive interesseret i at læse mere omkring. Og jeg synes i hvert fald, at historien er gribende nok til at kunne være med til at læse mere på det i hvert fald. Det er jeg rigtig glad for. Ja. Så jeg glæder mig i hvert fald til de næste par kapitler også. Og hvis du får lavet så mange i hvert fald, hvis du laver flere kapitler. Jeg tror, den bliver omkring sådan en, jeg tror, 3-4 kapitler, måske 5. Mm. Okay. Så omkring 200 sider, tror jeg, den bliver i alt. Og jeg har efterhånden lavet omkring 30. Og første kapitel bliver nummer 40. Så, okay, fint nok. Har du en slutning på det her? Ja. Det skulle du heller ikke afsløre. Nej, jeg har ikke lyst til en slutning.
Men så jeg har sådan, altså, jeg har ikke, mange siger altså, sæt dig ned, skriv et script, og sådan, lav al dialogen først, og sådan nogle ting, og for mig har været sådan lidt, at fuck et script. Det er bare, fordi altså, jeg tror, jeg arbejder meget intuitivt, i forhold til, hvad jeg hører andre gøre, de sådan, har planlagt alting ud, og for mig at se, så flyver jeg sådan lidt, sådan, at the seat of my pants, i forhold til, at jeg har fået skitseret ud nu hele kapitlet 1. Men jeg har ikke fået lavet skitser, eller scripts, eller dialog, eller thumbnails på kapitel 2 og frem efter. Mm. Men jeg har en generel idé om, okay, den her event skal ske, den her event, der skal ske, den her event skal ske. Men hvordan jeg så får kædet A, B og C sammen, det finder jeg ud af, når jeg kommer der til. Ja, det er fremtidig jeres problem. Ja, lige præcis. Fordi jeg har efterhånden fundet ud af, at hvis jeg sætter mig ned og får alt planlagt, jeg er så perfektionistisk, så jeg vil altid tænke alting igennem. Problemet er, så kommer jeg aldrig nogen vegne. Så der bliver jeg nødt til at sige, jamen, okay, jeg bliver bare nødt til at ja, tage det, som det kommer, fordi at, ellers så kommer jeg aldrig nogen vegne. Okay. Og derfor, så det her med at lave en webcomic, og du poster siderne med det samme, det giver også den her, du ved, instant feedback, som gør, at jeg ved, der er nogen, der venter på, at jeg kommer ud af firma, eller du ved, kommer ud af startstedet. Mm. Så jeg får lavet noget, og så må jeg altså give min perfektionisme, sidestille min perfektionisme, fordi jeg, altså, det er i morgen tiden, skal ud. Mm-hmm. Ved ligesom at have en schedule, eller en plan for mig selv, så er jeg faktisk for skrevet historien færdig. Ja, ja. Jamen, jeg tænker, det er en god måde at presse sig selv på den måde. Det tror jeg, jeg håber, det lykkes for dig i hvert fald. Ja, det vil jeg i hvert fald med den tid, og det har du gjort i 2 år, så, yeah. Jeg tror, det virker. Jamen, det tror jeg da også. Altså, det kan da være en god måde at få andre comic artists at, comic artists at følge måske den måde der. Ikke fordi det er en perfekte måde, men absolut stadigvæk en god ikke. Arbejdsmetode. Absolut ikke. Jeg så en TED Talk på et tidspunkt omkring Andrew Stanton, ham der har lavet både Finn Nemo og Wall-E og alle de der, der havde en TED Talk omkring det her med historiefortælling og sådan nogle ting, og hvor jeg så lige kom frem til, nå, jeg gør sådan lidt stik det modsatte af alt det, han siger. Nå. Ja, det er godt nok, altså, hvis det fungerer, hvorfor ikke? Altså. Ja, Pixar har sådan 22 guidelines til den perfekte historiefortælling. Mm. Og det følger jeg måske i næste historie. Men det er faktisk en ret god tanke her, fordi nu ved jeg ikke, hvor mange comics webcomics du læser, men jeg tænker, ud fra de comics, du har læst, og prøvet at forstå, hvordan de arbejder, har du så fået en eller anden form for fornemmelse af, hvor forskellige du er fra de andre, eller omvendt? Eller er der nogen, der ligesom arbejder som dig? Det spænder meget bredt. Altså, nogen sætter sig ned og planlægger alt fra starten af med, du ved, at sætte sig ned og skrive alt ud først i dialog. Og andre, de sætter sig ned og thumbnailer alt, det vil sige, laver små bitte tændstikmænd skitser af siderne. Og du ved, arbejder alt igennem, inden det er, at de overhovedet går i gang med farvelægning og lineart og alt det der. Men der er også andre, der ligesom også bare siger, okay, nu ser vi, hvordan det går, og kører derudaf. Jeg virker som om, jeg er lidt mere i den frie ende, og tager det, som det kommer. Men der er også mange andre, der er, som du ved, er meget, meget strikse omkring planlægning, og alt skal, og følger alle de rigtige ting, og sådan nogle ting. Men der er også nogen, der springer over. Altså, der er også mange, der netop bruger thumbnailing rigtig meget, i stedet for scripts, okay. Fordi så vidt jeg forstår, har fundet ud af, så folk, der laver tegneserier, sådan noget, er meget visuelle folk. Ja. Så det der med at sætte sig ned og skrive, det er ikke sådan, du ved, den intuitive vej. Så der kan at sætte sig ned og tegne tingene ud faktisk være meget bedre. Ja, okay. Og der er også mange, der, som du ved, enten så hælder de til, at alt foregår elektronisk, eller alt det foregår på papir, eller en ting i midten, eller noget. Fordi jeg er meget midt i hele min idégenerering og så videre. Der kan jeg godt lide at sidde bare med en tegneblok, og så skrive, når det er, jeg føler, at jeg kan skrive det ud, eller så tegne det, hvis det er, jeg kan tegne det ud. Så min skitsebog er sådan, du ved, et stort hul om hej, er bare tanker, jeg har smidt ned på papir. Det synes jeg virker meget mere intuitivt på traditionel vis. Det kan man ikke rigtig gøre så meget digitalt, men så snart det er, at jeg har fået layoutet ned på siderne, så scanner jeg dem ind digitalt, og så arbejder jeg videre digitalt. Okay.
Men så kan jeg spørge os om, hvis nu der er nogle andre, i, som er inspireret til at lave en webcomic, har du så nogle tips til, hvordan de skal starte, eller har du nogle tips til, hvordan man skal sætte sig ned og så arbejde med det her? Jeg tror egentlig, den bedste løsning er bare at komme i gang. Ja. Just do it. Jeg ved ikke, om jeg har sådan en magisk sæt i gang knap, fordi at jeg var færdig med uddannelse, da det var, jeg startede min, og jeg skulle til at sidde og søge jobs og sådan nogle ting. Så lige pludselig så havde jeg bare tiden til at lave den her historie, som jeg egentlig havde haft i hovedet i 3 år, og nu ville jeg egentlig gerne have den ud. Mm-hmm. Så tænkte på noget andet. Og så satte jeg mig ned og gik i gang med at tegne, fordi nu havde jeg tiden. Og det er jo ikke alle, der, som du ved, er velsignet med den. Men jeg tror, at en rigtig god ting, det er at sætte dig ned og finde ud af, lav en historie, du gerne vil læse. Altså, hvad vil du synes, at være fedt at læse? Hvad kunne du godt tænke dig at læse? Og hvis ikke du kan finde det, så lav det selv. Og så også en anden rigtig god regel, jeg har fundet ud af, det er, vid, hvordan det her slutter. Det virker som om, at det er faktisk den vigtigste ting for at lave en god historie. Vid, hvordan det hele ender. Hvad er moralen i det her? Hvad er klimaks? Hvad er det, du gerne vil fortælle? Altså, man skal følge lidt den her... det, man lærer i dansktimerne faktisk, den der med, at der er en konfliktoptrækning, og så er der en klimaks, og så er der sådan lidt en faldende afslutning der. Altså, den har jeg også en pointe, men jeg tror heller ikke, du skal tænke sådan, du ved, forfærdelig meget over den. Prøv at sætte dig ned allerførst. Jeg arbejder i hvert fald meget intuitivt på det punkt, så hvis jeg sidder og sætter mig og tænker over det, så sætter jeg fast. Og der kan også være andre, der har faktisk har glæde af at holde sig meget stringent til netop sådan en fortællermodel. En historiemodel, eller hvad er det nu, er den hedder? Jeg ved godt, hvilken en, du snakker om. Men find ud af, hvad der virker for dig, og så bare gå i gang og lad være med at være bange for at lave fejl, fordi den næste måde lærer, det er at lave fejl. Ja, okay. Og det bliver også en god måde. Og multiplier og screen de første par sider til skyggelægning, hvilket det er ikke godt. Lad være at gøre det. Aldrig. Hvad gør hvad, helt præcist? Brug screen og multiplier, det kommer aldrig til at se godt ud. Okay. Jeg må ikke så indrømme, at jeg ikke er så meget erfaren inden for det område, men jeg tror, at folk måske ved, hvad det er, tror jeg. men i hvert fald, jeg mødte dig jo til, hvis vi lige snakker sådan hurtigt om noget andet også, fordi jeg mødte dig over ved Viborgs Animationsfestival. Ja. Yeah. Og nu ved jeg ikke, om du mødte nogle andre comic art og webcomic artists, da du var derovre? Mødte. Jeg stødte på en japaner, som jeg sådan meget uhøfligt kom til at være ind under et af hans foredrag. Men jeg fik snakket... Okay, jeg fik faktisk snakket mere med hans manager. Men nej, jeg fik faktisk ikke snakket så meget med ham. Men jeg mødte Peter Dyring op fra Graphic Storytelling op på Viborg Animationsskole, som har en linje for netop... Ja, grafisk fortælling. Som netop også... handler meget om det her med tegneserier og storyboard og alle sådan nogle ting. Altså visuel fortælling. Ja. Grafisk fortælling, det siger lidt sig selv. Ham mødte jeg og snakkede med, og... Ja, jeg ved ikke, om jeg mødte så mange andre deroppe. Jeg mødte ikke så mange webcomic artists. Det var sjovt nok heller ikke lige fra målgruppen. Det var jo lidt mere med animation og spil. Jamen det var også fordi... Jamen, det var også fordi, at jeg lavede mærke til, at du sådan stod der, og nu ved jeg ikke, altså, jeg ved ikke, om jeg skal sige på den her måde, men du så sådan lidt alene ud derovre, fordi jeg ved ikke, om du prøvede på at, ligesom at promovere den her, men jeg ved ikke, om det var også et spontant sted, du lå, da du prøvede at vise den frem også. Det var sådan set, igen min kære chef, som synes, jeg bare skulle have, det var egentlig min kære chef, der havde boden, jeg stod ved, men han havde så travlt med at promovere et spil, han lige havde lavet. Ja, okay. Så han havde slet ikke tid til at stå i båden, så han sagde, ved du hvad, nu tager du bare over, og så promoverer du mig, ikke? Det kan du godt klare, vi ses, farvel. Nå, okay. Ja, det er sgu da fedt nok. Så jeg fik en helt brug for mig selv, og så og kunne få lov til at promovere min tegneserie, så det var, jeg var sådan, du ved, når man sidder til Game Expo og prøver at promovere din tegneserie, så er det en lille bitte smule mod dine odds, men der var der mange, der viste interesse, og jeg fik da snakket med en hel masse folk, og som sagt, Peter Dyring op fra... vi var fra The Animation Workshop, var der, og jeg mødte jo også Jacob Stelmann.
Ja. Som også synes, jeg lavede noget godt. Ej, det lyder godt. Altså, det er godt, at du bliver lidt motiveret til det også. Ja, ja. Og du får lidt anerkendelse. Ja, ja. Ja. Jamen, jeg har måske ikke mødt så mange på Viborg Animationsfestival, men jeg har jo været, jeg er bare også på Green Graphic, godt nok bare som deltager, eller nej, ikke Green Graphic hedder det, Svendborg Graphic. Hvor er det henne? Så det var her i januar, der var en festival i Svendborg, der hed Svendborg Graphic. Der var sådan en kombineret tegneserie, animations og spil festival. Og der mødte jeg Peter Madsen. Og se, han synes godt, at man tager en serie. Men jeg ved ikke, om man skal have det med. Nå nej, men jeg tænker, grunden til, at jeg også spurgte det her, det var fordi, jeg har set for eksempel til mange conventions, altså GameCon, J-PopCon, bla bla bla, de har jo en artist alley. Og har du været derovre også egentlig? Jeg har været på J-PopCon i de seneste 10 år. Nå, okay. men det har primært været som normal kongoer. Men planen er, at til april, der kommer her artist alley. Ah, okay. Men så kan folk forvente, at du kommer der? Ja, de kan i hvert fald forvente, at jeg kommer. Om jeg får en plads til artist alley, det må tiden vise, om jeg hurtigt nok til at finde ud af, hvordan jeg gør det. Mm-hmm. Men det er i hvert fald planen, at jeg sætter mig i artist alley, og så folk kan købe commissions. Ja, ja. Jeg tror i hvert fald helt klart, at folk bliver mere set på de conventions der. Og nu snakker du om J-PopCon. Jeg ved ikke, om du kender til Koyokon? Jo, jeg har ikke været der endnu, men jeg tager det op til november. Jamen, det er også det, jeg gør nemlig. Jeg skal være der om lørdagen. Ja, okay. Fordi jeg regner med netop, at få dig, eller nu siger du selv, du tager det over, så er det fedt nok, at du også tager med til de der artist alle steder der, sådan at du kan promovere din comics noget mere. Ja, Koyo, det er også bare som normal con-gæst. Nå, okay. J-PopCon bliver min debut. Okay, okay. Så glæder vi os til at se det, forhåbentlig. Ja, jeg glæder mig til at se, hvordan det går. Ja, ja. Hvis det bliver allervarf, så tror jeg godt, jeg kan klare det. Vi bor i animationsfestival, så jeg burde det ikke være så svært. Ja, okay. Men hvis vi tager noget helt andet, ikke? Så hvis nu vi snakker om nogle andre webcomic artists eller YouTube-kanaler, du kan anbefale? Jeg vil rigtig gerne anbefale, jeg kan ikke huske, hvor hun hedder, hende der laver den, men Ava Steeman er jeg rigtig glad for, en webcomic. Ava Steeman, ja. Den handler om Ava, som bliver nødt til at indgå en pagt med den her dæmon, som hun har haft, som åbenbart altid har hængt ud ved hende, og hun er åbenbart den eneste, der altid har kunnet se hende i hele livet. Og da hun på et tidspunkt dør, så bliver hun nødt til at lave en pagt med den her dæmon, for at komme tilbage til live. Og det er den her mystiske blanding af magi og sci-fi, og det er åbenbart en interplanetarisk mission for, at den her dæmon, som viser sig at være en dronning, skal ud og finde de her forskellige riddere for at slå tyrannen Titan tilbage og få sin planet tilbage og redde hendes barn, eller noget af det. Det lyder super fedt. Ja, det gør det virkelig. Og den er fantastisk smukt tegnet. Den er tegnet af en, der har tidligere arbejdet hos Pixar. Og den er super, super flot. En anden en, jeg også vil anbefale, det er en, der hedder Gunner Creek Court, der lavede en, der hedder Tom Siddell. Hvis du godt kan lide ting sådan, hvad det hedder, changeling-agtige, og med feer og masser og mærkelige ting, der sker, uden det helt giver mening, eller noget af den stil, så er Gunner Creek Court en super, super fed. Det er nok min favorit webcomic. Okay. Og selvfølgelig, til dem, der lytter derude, så kommer der en link ned i beskrivelsen til alle de ting her, vi snakker om, så det kan bare være roligt. så kan du bare linke det til mig senere, alle de her, du snakker om. Ja. Og så generelt, jeg er med inde på nogle Discord-server, hvor jeg sidder og snakker med andre webcomic-artists. De fleste af dem er enten i USA eller andre steder i Europa, eller vi har også en kineser i en af dem. Så du ved, folk fra mange forskellige steder, altså fra hele verden, der sidder i nogle grupper og bare sidder og snakker om webcomics, og hvordan kan man gøre, og hjælper hinanden og giver konstruktiv kritik og sådan nogle ting. Foregår alle sammen på engelsk. Men altså hvis folk er og der linker folk jo også deres webcomics. Og der er der også en bunke webcomics. Jeg er også med. Jeg læser også en der hedder jeg læser mange mange webcomics. Jeg læser en der hedder Myers and L, som er lavet af en der hedder First Jenny. Jeg er også rigtig glad for en der hedder Season and Me, som er lavet af en der hedder Orange Plum. Hun startede nu på Tumblr.
En rigtig sjov historie om en teenage pige, der ved uheld kommer til at påkalde Satan, fordi at med hendes menstruationsbind. Okay. Og han så bliver nødt til at hænge der, fordi han er blevet påkaldt med dødt blod. Okay. Så det er den her teenage pige, der har absolut magt over Satan. Det er en super sjov historie. Som sådan har udviklet sig til en total episk verdensundergang. De fire The Four Horsemen historie, der er super fed. Altså total nervepirrende. Startede med de her små gags, men så er kommet videre på den ud i lange, lange... En fantastisk fed historie, synes jeg. Ja, okay. Ja. Og jo, altså, jeg læser også nogle små gaggedays, som for eksempel Sarah Scribbles, eller The Pigeon Gazette, eller Owlford. Og så er der alle dem, som jeg har på mine webcomedy-venner. Der er en, der hedder Kuren, som er rigtig sej. Only in Your Dreams, og Coles and Lilacs. Der er også en, der hedder Trinity Codex, som er super, super cool. Jeg ved ikke, hvad den handler om, men den er super fed. Jeg kan virkelig godt lide sådan nogle historier, der hvor du er ikke helt sikker på, hvad det egentlig er. Hvad foregår der egentlig? Det har du overhovedet ikke en idé. Men det er super fedt, det der sker, så jeg bliver ved med at læse det. Ja, okay. Det synes jeg altid er super fedt. Egentlig med jorden. Den her følelse af, at der er noget større, du ved. Som man ikke fatter. Ja, okay. Jamen, det er ret fedt. Dem kommer jeg selvfølgelig ned i beskrivelsen, alle de ting der. Ja. Hvad hedder det? Yes. Jo, fordi jeg kom i tanke om en anden person. Jeg kunne bare ikke huske, hvad han hedder. Det er fordi, han havde lavet en anden manga, som handlede om... hvad var det? Det handlede om den her en RPG-spil, hvor hovedpersonen her er bare sådan virkelig douchebag i, men jeg kan ikke huske, hvad den hedder nu. Men det er også lige meget. Altså, jeg kan også tænke på enten Looking for Group eller Roll Real Roll. Nå, men jeg kan ikke huske den. Det var en eller anden... Nå, men det er også en dansker, der har lavet den. Nu kan jeg bare ikke huske, hvad den hed. Men lige meget. men det var også... men det var også i hvert fald... Jeg kender faktisk ikke så mange danskere. Det er lidt af. Hvis jeg sidder derude og laver webcoms i Danmark, jeg vil gerne hilse på jer. Ja. Nå, men altså, jeg tror helt klart, du kommer til at møde mange til... hvad hedder det nu? Til J-Popcorn og alle de andre steder. Altså, der kommer du til at møde rigtig mange af de her. Ja, det håber jeg også. Så ja, hvad hedder det? Jo, ja. Nej, i hvert fald i forhold til det, eller nej, noget helt andet, jeg kom i tanke om, det var, hvis vi skulle snakke om spil. Ja. Jeg tænker på, hvad for nogle spil du spiller. Jeg spiller. Ja. Jeg er sådan lidt old school gamer i form af, at jeg kan ikke følge med i så mange spil. Det hjælper heller ikke, når jeg bruger alt min tid på tegning. Men når jeg endelig finder et spil, jeg kan lide, så sidder jeg og spiller det til evig tid. Men nogle spil, jeg er rigtig glad for, det er Sims 3. Og jeg er også rigtig glad for Don't Starve og Minecraft. Og Borderlands 2 er jeg overraskende nok helt vild med. Jeg elsker tegning. Jo, okay. Jeg elsker den stil, man kører. Altså. Men det er mere computerspil, hvis man kører mere PlayStation og konsoller. Så mit favoritspil nogensinde er nok Okami. Igen, på grund af stilen og atmosfæren og hele den her måde, man lærer omkring japansk kultur. På en fantastisk... Altså, jeg kan ikke engang beskrive, hvor meget jeg elsker Okami. Det er simpelthen så flot. Mm-hmm. Jeg er helt vild med Okami. Jeg er også rigtig glad for Assassin's Creed, du ved, at rende rundt og lave lidt parkour på nogle hustage og skælde Ezio ud, fordi han hopper som en kylling. Ja, okay. Og det er slet ikke noget at gøre med, at det er mig, der er dårlig til at spille. Nej. Nej, men altså, hver sin smag jo, det er jo fint nok. Altså. Ja, så det er sådan nogle spil, jeg spiller. Jeg har også lige fundet ud af, at der er kommet det her Horizon Zero Dawn, som jeg helt gerne vil prøve, men indtil videre har jeg kun set min kæreste spille det. Nå, ja. Nej, men jeg har selv set gameplay af det, og det synes jeg også bare virkelig flot. Det ser så godt ud. men jeg tænker også, har du sådan forventer du nogle spil i fremtiden, så du gerne vil spille så? Horizon Zero Dawn er i hvert fald på min spilliste. Ja, du snakker og om hvis den. Det er, at Shadow of the Colossus kommer ud med en HD-version, så vil jeg altid også gerne til at prøve at spille det. Hvis så skulle du helt klart glæde dig til Beyond Good and Evil. Har du hørt om den? Ja, så ja.
Den er, altså det er en rigtig gammel spil. Jeg tror den er over 10 år gammel eller sådan noget der. Dens historie, den grafikken, den er måske lidt dårlig dengang, men historien, det var rigtig god. Det er sådan, det er på sådan en alien planet, hvor at det, du skal snide dig rundt og stjæle nogle ting fra folk og sådan noget, og udføre missioner og sådan noget. Og så har de for nylig annonceret en tor, hvor det er i virkeligheden en prequel, men uanset hvad, det er bare en virkelig fed historie. Det kan jeg helt klart anbefale, at du også tjekker ud. Beyond Good and Evil, den kan jeg lige linke til dig senere. Ja. Men ellers så en rigtig god i hvert fald. Men jeg tror, at min kæreste spiller mere, end jeg gør. Men han havde det gamle Xbox-spil. Nå ja. Så jeg har set ham spille det, og jeg synes også, det så rimelig cool ud dengang. Det er det virkelig. Yeah. Oh, jeg søgte lige på nettet efter den der comic, der jeg snakker om. Det var Winter Moon. Ja. Så det var den, jeg tænkte på. okay. Som var lavet af en dansker, som har kaldt sig selv R. Mary Weather, Webtoons. Jeg ved ikke, om du kender til den. Gør du det? Nej, jeg ikke. Okay, men jeg kan også lige linke den til den, og det kommer også ned i beskrivelsen selvfølgelig, men jeg kan lige linke den til dig, fordi det er lavet af en dansker, som jeg kender, som også er blevet rigtig populær i forhold til hans serie. Den er rigtig god. Og så også ham der, Eduardo. De er alle sammen på engelsk, men de er rigtig gode historier. Jeg skriver jo også mine på engelsk, så det. Så ja. Meget af webcomics, det foregår på engelsk, fordi folk poster dem på sådan nogle sider som DeviantArt og Tapas og Webtoons og sådan nogle steder. Og det er jo engelske sider. Mm. Eller Webtoons er faktisk asiatisk. Mm. Jeg er ikke helt sikker på, men jeg tror det er koreansk. Det tror jeg, det er. Jeg er ikke sikker. Jeg tror faktisk, de foregår i Korea. Men Tapas, de har i hvert fald hovedsæde i San Francisco. Mm. Så alt sådan noget, det foregår på engelsk. Og det er også som sagt, i de Discord-server, jeg er i, foregår det jo også på engelsk. Og Tapas har et super godt forum til webcomic artists, i forhold til, de er super venlige og gode til at hjælpe hinanden, og bare stille spørgsmål, og generelt have nogle gode diskussioner omkring webcomic og webcomics fremtid, og du ved, ja, alt hvad der har med webcomics at gøre, det er de faktisk super gode til. Der er også et forum, der hedder Webcomic Hour, bare Comic Hour. Okay. Det diskuterer bare comics generelt, men de snakker også webcomics, men de snakker også bare generelt om tegneserier. Så der er masser af steder at starte ved. Der er i hvert fald nogle stykker. Det lyder godt. Og YouTube er altid din ven. Altså, hvis du vil lære noget som helst om webcomics, eller bare lave tegneserier generelt, YouTube er din ven. Der er en, der hedder Mark Crayley, som giver en masse gode råd til, hvordan laver man en tegneserie 101, har han sådan en playlist af sådan forskellige trin i at lave en tegneserie. Alt lige fra thumbnailing og scripting til helt op til, jamen, hvordan fungerer perspektiv og panellayout og alt, hvad du vil komme efter. Mm. Han har en masse gode ting. Åh, fedt nok. Der er også en, der hedder Strip Panel Naked, som analyserer tegneserier, som han rigtig godt kan lide, og forklare, hvorfor kan han godt lide det her, og sådan igen i forhold til, hvordan panelerne bliver brugt til f.eks. en actionsekvens, eller hvordan de bliver brugt til at skabe bevægelse, eller fortælle uden ord, eller hvordan ord, eller hvordan dialog og så videre kan hænge sammen, sådan nogle, altså analysere og forklare passager i tegneserier. Som jeg synes er virkelig interessant at høre på, fordi du kan lære noget af, at jamen, okay, hvordan har de professionelle gjort det? Ja, ja. Jamen, det lyder altså mega fedt. Altså, der er rigtig mange steder at starte, og det lyder virkelig til, at man godt kan lære noget af det. Altså, man kan godt gå i gang med det samme, hvis det skulle være. Der er ingen nogen, der skal stoppe dig. Nej, fald fra altså det. En god, hvis det er, det virker overvældende, det her med at bare gå ud og lave en episk fortælling i 3 bind eller noget i den stil. Det kan godt være overvældende, det synes jeg egentlig også, det var i starten. Så det her med, altså det er faktisk gjort bare for, som du ved, nu skal træne lidt. Du ser, kan jeg skabe flere tegninger i sammenhæng, der sådan fortæller en historie. Så begyndte jeg faktisk at lave sådan nogle små strips. Bare nogle små striber. Og sådan, du ved, små gags omkring ting, jeg synes, der var sjove i min hverdag, eller noget af den stil. Det er ofte nogle af dem, som man ofte ser på nettet, der hedder Gagadays. Netop som Sarah Scribbles, eller Sten og Stoffer, og sådan, du ved, altså, små striber, ikke? Common strips, ja. Som gamle avis, så du ved, som
de var i aviserne, ikke? Ja. Og bare lave nogle små gags eller et eller andet. Bare fortæl et eller andet. Who cares? Det er lige en det sjovt eller ej. Bare sådan, du ved. Prøv at lave en masse tegninger i, efter hinanden og få det til at fortælle en historie. Det gjorde jeg allerførst, og det synes jeg egentlig, du ved, gav mig mod til at gå videre. Okay. Men med de ord, så tænker jeg ikke, at jeg har mere i hvert fald fra min side af. Jeg ved ikke, om du tænker på at snakke om noget, som du synes, der er interessant? Nogle afsluttende ord, eller et eller andet, du tænker, åh, det kan jeg godt lige snakke om, det er fordi, det synes jeg er interessant, eller et eller andet. Og hvis du gerne, ja, og nu har du pitchet dig selv lidt, men du kan snakke mere omkring, om hvor man kan finde dig, eller et eller andet. Nå, det er rigtigt. Du snakker om tapas, og du snakker om YouTube, og sådan noget. Så jeg introen lidt om, at jeg så måske ikke lige var det bedste. Nå, men det kan du så øve dig på nu, jo. Ja, nej, men jo, jeg hedder Signe. Jeg hedder Signe Sønderhorsen, og jeg laver en webcom, eller jeg hedder Signe Sønderhorsen, og... Nå, nej, jeg tænkte mere på, ja, hvad for nogle steder, du man kunne se omkring dig. Hjemmesider. Ja, jamen, jeg plejer at befinde mig primært på Tapas, hvor jeg laver min tegneserie. Men generelt alt andet, jeg tegner, det plejer jeg at smide på DeviantArt. Og jeg har også en Twitter, som jeg prøver at holde mig opdateret på. Jeg plejer at prøve at skrive lidt hver dag, men det, ja, prøver af nøgleord. Og så har jeg også en Facebook, som jeg ofte glemmer. Og din DeviantArt? Ja. Men DeviantArt og Tapas er jeg helt klar på. Og Twitter er jeg også rimelig aktiv på. Det tjekker jeg hver dag. Okay. Facebook, så du kan tage... Det gør jeg ikke så meget, men jeg har den. Og jeg prøver mine opdateringer der, så folk kan følge med der. Mm. Jamen, ja. Jeg har ikke mere i hvert fald. Og det var fedt at høre omkring din comic, fordi det er lidt unikt for mig også, og det er også unikt for dig, at sidde og snakke lidt omkring det her. Ja, det er så, men jeg håber, at... Ja, nej, men altså, jeg håber da, at du får succes med det her. Ikke fordi, at min YouTube-kanal det er kæmpestort, men altså, jeg håber da i hvert fald, at det her det har hjulpet dig på et eller andet vis. Ja, og, 700, så ja, jeg har sådan været 230 følgere på Tapas, og stadig højere større end mig. True, men alligevel, så er der kun måske, kun 1% af dem, de 700, der ser min video alligevel. Men altså, uanset hvad, så... jeg er i hvert fald glad for at have lidt mere unikhed på den her kanal, og jeg er glad for, at du også kan tilbyde noget til folk, og så ligesom vise din comics og sådan noget der, og så forhåbentlig også få et succes med det i hvert fald. Jo, mange tak. Jeg håber, det er alt godt i fremtiden. Så yes. Jeg vil gerne sige tak, fordi du har været med. Jo, tak, fordi jamen, det var slet. Og forhåbentlig, så hvis jeg får på et eller andet tidspunkt andre artists med, så kan det være, at vi kan snakke sammen igen på et senere tidspunkt. Måske lave en anmeldelse af hinandens comics eller et eller andet. Det kunne være interessant nok at se, hvordan det kunne foregå eller sådan noget af den stil. Jo, det vil jeg da gerne have med til. Det lyder da sjovt. Ja, det tror jeg i hvert fald. Jeg har mange idéer, men nu skal vi se, om jeg kan få muligheden for at få andre artists med. Eller hvis du kan... Nu har du anbefalet nogle artists, så det kan være interessant nok at få dem med ind i podcasten. Det var lidt nogle store kanoner, jeg fortalte om, så det... det bliver måske lidt svært. Og jeg ved ikke, om det er, at du gerne vil holde det på dansk. Jeg kender ikke så mange danske netop, og det er lidt et problem, synes jeg. Jeg er primært netop på engelsktalende forum og sådan noget. Så jeg kender et par hollændere og en del fra amerikanere og sådan noget. Men jeg kender ikke nogen danskere. Okay, men jeg kan prøve at se, om man kan finde nogle andre danskere. Ja. Og så få dem herind, forhåbentlig. Og så kan du også komme med på et senere tidspunkt. Det vil jeg da rigtig gerne. Yes, jamen jeg vil sige til de andre, tak fordi I har lyttet med, og... yes, kan du så hvis du gerne vil være med, så kan du sige peace sammen med mig til slut. Okay. Hvis du vil det. Tæller du med? Yes. 3, 2, 1. Peace! Tak for det. Okay.